Mine damer og herrer, vi har Poul Dissing her om 10 minutter. Det er et kvarter siden, han kørte fra Aarhus. Han optrådte derude i over 3 kvarter. Folk ville absolut ikke slippe ham. Så bliver der samme stemning på her, så får vi sikkert en hel time. I hvert fald den samme tur. Ja, om cirka 10 minutter, han kørte derude fra et kvarter siden, har vi ham. Kun 25 minutter nu, ja.